de var et interessant emne at arbejde med i en markedsføringspositionering, fordi de kunne skabe et fællesskab, hvilket det så viser sig, at de gjorde. Men de kunne skabe et fællesskab og kunne også få samlet noget, som vi ikke har gjort før i totalkildefællesskabet. Så det var faktisk tanken op for hvorfor vi lavede det samarbejde med DHF. Det fylder meget. Det er jo en forpligtelse, vi har, som vi skal leve op til, som den ene ting. Det er også en, vi gerne vil kan leve op til. For Dansk Håndboldforbund, der handler det jo om, at vi jo selvfølgelig gerne vil have nogle sponsorer, men vi vil rigtig gerne have nogle gode samarbejdspartnere også. I optakten til OL, så sagde vi til dem, at vi kan have lov til at invitere herude i vores gårdhave, totalkredit. Vi byder på grillmad, der ligger grillmad, og der er nok af det. Og nu svigter du ikke, Eggert. Nej, 13-8. Rent håndboldmæssigt betyder det ikke så meget, fordi når vi først står derinde, jamen, så er det håndbolden, vi koncentrerer os om og de ting, og vi skulle også nok klare os, hvis det var, men vi synes, det giver sådan en god følelse. Og det er jo sådan lidt den danske kultur, at man kender hinanden, og det er lidt hyggeligt, og at man bliver en del af det. Og det gør også, at man bliver lidt mere en del af ikke bare selve landsholdet, men hele det projekt, det er. Det bliver sådan lidt overfladisk det hele, hvis man ikke ved, hvem der står bagved os, hvis man ikke ved, hvem der er med i holdet og ind omkring holdet. Og når der er en sponsor, så er du ind omkring holdet, du er en del af det. Og for alle de ting, som kan gøre, at man kan optimere hele vejen omkring et hold, det gør, at man i den sidste ende får et bedre resultat. Altså, hvis de bare holder sig fra det, der skal ske inde på banen, og det gør de heldigvis, så kan vi jo bruge dem til alt det, der overhovedet er udenom. Vi kan bruge dem til at lave større events. Vi kan bruge dem til, som vores sponsor Totalkredit, vores samarbejdspartner har gjort, til at lave ting i tilstødende haller, til at lave noget for de samarbejdspartnere, de har.